Lifesaver-appen er en verdenspremiere og et helt nyt redskab, vi har udviklet til netop at styrke konkrete elementer i din forretning. Du starter ved at vælge din branche på forsiden. Herefter læser du gæsteløftet og arbejder med den opgave, der ligger der. Når du har læst og arbejdet med gæsteløftet, følger du gæstens vej, og den er inddelt i nogle overordnede kategorier. Ved siden af dem alle er der tilhørende øvelser og overvejelser. Når du tapper på plustegnet, ser du enten overvejelser eller links til øvelser, som er beskrevet og nemmere at gennemføre. Og når du er færdig med en øvelse, går du tilbage til gæstens vej og kan fortsætte med andre øvelser. Lifesaver-appen er skabt for at styrke den platform, din forretning hviler på. Det handler om styrket medarbejderengagement, øget kundetilfredshed, større salg og indtjening og højere loyalitet blandt både medarbejdere og gæster, der bliver så glade for oplevelsen, at de går hjem og henter vennerne og kommer hjem. Jeg vil varmt anbefale dig at bruge den her app sammen med dit team, vende tilbage til den igen og igen, tage en øvelse i ny og næ, og se, hvordan det rent faktisk styrker både engagement og konkrete oplevelser, og hvordan det hurtigt gør din forretning til et endnu bedre sted at være for både medarbejdere og gæster. God fornøjelse.